Og vi venter på Morales stripper. Hvad har du lavet? Hvad? Ej, hvad er det nu? Der er Morales arm. Jeg tror, den er filmet. Læg din arm derovre. Jeg tror, den er filmet. Fuck, det går ondt. Oh my God. Nå, Jeg vil høre, du kan ikke det mere. Du kan ikke se det, når der bliver ved at optage det, vel? Hvor er kameraet hen? Det ved jeg ikke. Der. Ja, lige der. Det er Anne værelse. Anne værelse. Hvad er det? Alle Louise ting. Nummer. Mine ting. Nummer. Jeg skal prøve det jo. Hvad? Jeg ser. Pause. Maral, kig på mig. Hvorfor? Kig på mig. Du vil sige, du er her. Og nu er hun væk. Hvad skal jeg lige for det? Nej, du må ikke komme frem på den måde, din spasser. Jamen, hvad fanden er det? Hun er tilbage.